Hej Adam. Godt nytår. Nu skal du bare høre. Jeg vil lige fortælle dig lidt om alle mine venner. Og her kommer den første, og det er bjørnen Biver. Og Biver, han elsker honning. Han bor over i Amerika, over ved de store træer, hvor han kan tappe en masse honning ud af træerne. Og så spiser han honning, og så spiser han bærene. Og så er han så mæt, og så lægger han sig til at sove. Og her har du en af mine andre venner. Det er Panda Peter. Panda Peter, han bor over i Kina, og han snakker kinesisk. Xing shang shong, xing shang shong. Ja, det er ikke nemt at forstå, Adam, men sådan er nu det engang. Xing shang shong Hør, hvad han dong. siger en gang til. Og Xing shang shong dong. det betyder godt nytår på kinesisk, kan du have. Og så Adam, så kommer Hanne. Hanne, hun er Hara. Hanne, hun er Hara, og hun bor i Danmark. Der elsker hun at spise græs. Og hun har så nogle store ben, så hun hopper. Hun kan næsten hoppe lige så højt som Adam. Næsten. Adam, kan du hoppe? Så ser vi hoppelop. Ej, hvor er du dygtig, Adam. Hoppelop. Og så skal du lige have et godt nytår. Og store ører har jeg. Store ører, kan du se? Adam, store ører. Og ved du hvad? Det er fordi, jeg kan høre, hvad du siger helt ned i Israel. Og nu kommer Frodes bedste ven. Det er nemlig kyllingkala. Ja, kunne du se det? Kunne du se, Adam, at der var kylling, hva'? Ja. Og kylling, jeg elsker Adam. Møf. Ja. Og nu vil vi ønske dig et rigtig godt nytår, Adam. Og vi vil ønske din far og din mor og Ethan og din morfar og din mormor et rigtig godt nytår. Kan I have det godt alle sammen? Hurra! Hurra! Godt nytår! Godt nytår!